Nu vil jeg forsøge på at lave smykker ud fra kruseduller på prosepainter. Når man starter prosepainter, så kan man vælge at uploade et billede eller bruge nogle af de billeder, der er i forvejen, eller man kan selv lave et. Så jeg vælger bare at lave det selv. Så tager jeg og vælger skitse. Jeg tager en sort og laver en rimelig smal brush uden nogen gennemsigtighed eller opacitet og mellem råhed. Så tænker jeg, at jeg vil prøve at lave nogle vikingeagtige, det ved jeg ikke, gribedyrsagtige. Det bliver sådan lidt en rund dyr, ja. Det er Harald Hårfager måske. Fordi fantasien. Jeg ved faktisk ikke engang rigtigt, hvad jeg skulle. Okay.
Så nok. Så går vi over den her prosten, så er det bare det hele. Over. Så jeg lige med, hvad man skriver Norse. Pibedyr. Der skal jo bare lige tykke på at tage reload og køre den lidt. Så er kursen gået i gang. Så den, det er ligesom om den forstår det der med gribedyr, den prøver at lave eller andet, eller også er det bare en ros, den forstår. Se. Så har han allerede lavet en bunke smykker der. Børsten, eller penslen lidt mindre. Det lignede jo lidt den der ting, der jeg i gang og nu ligner der. Bare nogle krummelyre, men stadigvæk der er sådan ligesom et viking feel eller viking touch over det, synes jeg. Det er også det vigtigste. Sådan. Så ser vi. Lidt mere om det, så. Pure gold. Black and white, big and big. Rough. So then, sorry. It's only the worst to end oil. So go up. Reload. Start again. Let's go see who has the best hand. Get there. Der kan jeg skrive. Clear, så tager vi det. Og fine-tuner det lidt. Det der.
eller skribekæde, eller... skal vi mødes. Så kør så. Sådan. Så er der smykkeudstilling.